Halløj, Svik her, og velkommen endnu en gang ind i Bloxburg, hvor jeg lige nu ligger og ser mit yndlingsmadprogram. Jeg har øjensynlig øjne i nakken, jeg kan ligge og se det her. Og bliver ren. Jeg hænger lidt med hovedet, så vi tager en hurtig lur i mit ikke specielt fede hus. Det skal vi altså lave noget om, venner. Eller det skal vi lave om på, venner, fordi det er virkelig nederen hus, jeg har. Prøv lige at se. Ingen vinduer, der er ingenting. Det er bare totalt nederen. Men jeg har knoklet her det sidste stykke tid. Så jeg har tjent penge. Vi kan godt lige lukke ned herop for, at det behøver vi ikke se på. Vi skal lige sikre os, at vi har fuld energi, inden vi går i gang. Og vi er også rimelig rene, og vi har nogenlunde sjovt, og vi er ikke sultne. Vi spiste en hamburger, den mætter ansynlig rigtig lang tid. Men takket være nogle flinke personer, specielt ham og Matt, som virkelig har doneret en masse penge, skal lige den rigtige vej, tror jeg. Og hvor er jeg egentlig henne? Nå, det er den her vej. Det er den her. Okay, det er den her vej. Og jeg tror faktisk, han siger selv, at han har doneret 500.000, og det passer nok. Jeg har ingen idé om det. Han har i hvert fald doneret rigtig mange penge. Men vi er på 992.300 bananer, venner. Det er altså meget, meget tæt på 1 million. Så i dag, der skal vi altså ramme 1 million. Det er det, vi skal. Og jeg tror lige, at det var jul, der var sådan ud. Det så lige mærkeligt ud. Vi kan godt lige lukke dig ned. Jeg har kørt en hel del med de her pizzaer her, og jeg har faktisk tjent pænt meget. Hvis vi er heldige. Lad os lige prøve at se, fordi den første pizza, der får vi aldrig så meget ud af det. Vi er level 15, og vi er faktisk meget tæt på at komme på level 16. Sådan der. 470. Det er altså rigtig vigtigt, at man er ren og energi og fyldt med energi og sådan noget, når man deler pizza ud. Det er faktisk, jeg har ikke helt styr på, hvor meget det vi taler om, men det, jeg tror, det er op til dobbelt op. Altså, man mister halvdelen af pengene, man kunne tjene ellers, hvis man ikke sørger for at være, hvad hedder det, fyldt op med mad og ren og sådan noget. Det er en eller anden grund, så selvom de siger excellent service, og det var hurtigt og sådan noget, når du leverer din pizza, så mener de det ikke. Så skriv din klage, hvis det er, at du lugter og gnu, og du har fluer over det hele. Så skriv din klage til pizza, og så bliver man trukket løn. Eller et eller andet. Jeg ved det ikke. Man får i hvert fald ikke så mange. Lad os prøve at se en gang. 1000. To pizzaer. 1175. Så det begynder altså at gå rimelig hurtigt med at tjene penge. Og det er umiddelbart det job, der giver mest. Jeg har prøvet nogle forskellige. Jeg er ikke kommet så langt, som jeg er her. Men der havde fået nogenlunde idé om, hvilket job, der gav mest. Der havde prøvet nogle forskellige. Og faktisk også nogle af dem har jo fået. Kan vi se skills der? Kan vi se det? Nej, det er bare work. Og det kan vi nok ikke se, mens vi arbejder. Men jeg har faktisk, jeg tror, det er mekanik, der er jeg oppe på 8. Og jeg tror, det er ham herovre, vi skal overleve til. Og hvad hedder det? Og hvis man arbejder i butikken med at fylde varer op, der tror jeg, jeg er oppe på skill 7. Men du får bare ikke så meget for det. Du kan simpelthen ikke, du kan ikke tjene lige så mange penge i minutter, som ved at dele pizzaer ud. Hvilket er lidt ærgerligt, fordi jeg synes nogle gange, det er sådan lidt kedeligt. Det er lidt kedeligt nogle gange at køre den pizza ud, men det giver gode monetes. 1,5 minut, og vi er på 3.000. Det er jo ikke helt dumt, velvenner, det kan I godt se. Og nu har vi været rimelig heldige med vores ture. Vi er meget heldige med vores ture, vil jeg sige. Så heldige plejer jeg altså ikke at være. Så vi har ikke haft nogen af de lange endnu. Det kommer nok nu her i næste pizza. Så det er the way to go, hvis det er, at du gerne vil tjene monetter. Se andet, det er at dele pizzaer ud. Og hvis du så kan have råd, har 300 robux til at få det betalt for det her, som giver ekstra de her skill points hernede. Hver gang jeg leverer en pizza, får jeg 4 i stedet for 1. Så går det altså rimelig okay hurtigt med at komme op. Og lige så snart du begynder at komme op i 15, ja, så begynder det også at blive lidt sjov, og altså, så begynder du at få rigtige penge for det, sådan som man tænker, nu er det faktisk min tid værd. Og jeg ved ikke, hvor mange timer jeg har brugt på det, men jeg har brugt en del timer. Jeg har siddet de fleste aftener i den her uge, og lige spillet en halv til en hel time, og lige røget op i level, så det tager, og jo højere op du kommer, jo længere tid tager det selvfølgelig, fordi jo flere point skal du have, og det er sådan, det er bare sådan, det er, men det er jo, det er okay, altså det er faktisk okay, det er lidt grind, sådan er det næsten altid sådan nogle spil, hvis det er, at man gerne vil tjene nogle monetas, så er det altså lidt et grind, det må man bare se i øjnene, men, hvem er det, der dytter,
Jeg kan godt dytte, jeg dytter tilbage nu med mit botthorn. Det lyder, hvis man trykker på Q, hvis I ikke ved det. Hvis man trykker på Q, så dytter man. Hello Mike, gider du lige at slappe lidt af, du? Slap lige af, du. Der er det, vi er inde i byen, og jeg kommer her med pizza. Jeg kommer her med min pizza, og... Eller, jeg havde ikke noget. Og nu må du lige slappe af. Min fede fjøvelstrækker holder der, men den er sikkert væk, når jeg er færdig med mit skifte, mit job her. Men... 992.000, og nu kan vi jo lægge 4600 oveni, så vi er faktisk på... Vi mangler kun at tjene 3-4.000 mere. Det er altså... Så har vi 1 million. Og det er ikke fordi, jeg stopper med det, men nu er jeg i gang med at optage lidt videoer til min sommerferie og sådan noget. Og det passer mig fint, at vi kommer herop, fordi så kan jeg fortsætte bare med, når jeg lige har en halv time, så lige spille en halv time. Lige tjene nogle moneter, lige skille op. Og så må vi se, hvor mange penge jeg ender med at have, når jeg skal til at bygge huset. Fordi jeg skal bygge huset på et tidspunkt. Og det kan godt være, at jeg venter med det til at komme hjem fra sommerferie. Det tror jeg muligvis, jeg gør. At jeg først bygger mit hus der. I don't know. Men jeg er ikke sikker på, at jeg kan nå det inden. Og jeg vil egentlig gerne have så mange penge som overhovedet muligt, så det kan blive et mega fedt hus. Det eneste, der irriterer mig lidt, det er, at nogle af de her ting, de her biler, motorcykler og sådan noget, der skal man bruge de her blocks-dollars der, og de er pænt dyre. De er faktisk latterligt dyre. Så det er ikke sikkert, at mit hus det bliver fyldt op med limousiner og sådan noget, derfor det tror jeg faktisk ikke, jeg gider at bruge på det, hvis jeg skal være helt ærlig. Fordi det er rigtig mange robux, jeg skal bruge på det. Det tror jeg ikke, men jeg ved det ikke, men det er også huset, der er det vigtigste. Jeg har min fede fjerhjulstrækker der. Og selvfølgelig kan man lige købe en ny knallert og en cykel og, det, og nogle af de andre biler, man kan købe for de her almindelige penge. Men en masse blocksdollars tror jeg ikke lige... Det har jeg ikke umiddelbart planer om at bruge, sådan vil jeg sige det. Men man ved aldrig, fordi nogle gange, så synes jeg en ting, og så... Når det kommer til stykket, så synes jeg noget andet. I kan godt se, fordi vi skal til at køre så langt nu, så går det ikke, altså så tjener vi ikke $1,500 i minuttet. Nu er vi måske nede på, vi er snart nede på $1,000 i minuttet. Det er også sådan lidt det, jeg oplever. Vi var rigtig heldige med de første 4-5, vi skulle levere, men nu er det sådan lidt, nu er det sådan lidt mere chill i forhold til, nu skal vi køre langt med mange af pizzaerne, og så tager det jo rigtig lang tid, når man skal køre... faktisk fra den ene ende, eller fra midten, og så ud til den ene ende, og så tilbage igen. Det tager pænt lang tid, og så er det svært at holde mere end $1,000 i minuttet. Men $1,000 i minuttet er egentlig også okay, så 30.000 på en halv time. Og det er vel et eller andet sted vel meget okay. Sådan der. Og det kan også godt være. Og lige om lidt, og det er jo klart, at jo mere man deler pizza ud, jo højere skæld man får, jo flere penge får man. Og jeg tror, omkring level 30, jamen, så er det op dobbelt op, så er det 3.000 måske, eller... 2.000 i minuttet, man kan tjene. Og så begynder det virkelig at blive sjovt, venner. Så begynder det at blive sjovt at være på arbejde, hvis man får så mange penge. Og planen er jo, at vi skal grave så mange penge sammen, som overhovedet muligt. Og så skal vi simpelthen have bygget det her hus. Og jeg har, inde i mit hoved, har jeg en idé til, hvordan huset skal se ud. Jeg vil tage nogle stykker med fra Discorden ind og hjælpe mig med at bygge det. Og de må også gerne komme med gode idéer, så det er jo ikke det. Men jeg ved godt nogenlunde, hvordan jeg gerne vil have, at det skal se ud. Men jeg tænker, det kunne være en god idé at tage nogen med, som er gode til at bygge. Fordi så bliver det godt. Men ved I hvad? Jeg tror faktisk, hvis vi lige kigger dernede, så hvis vi tager vores lønseddel. Og selvfølgelig ligesom en bil. Ligesom en bil er væk. Så er vi færdige. Så har vi tjent. Jeg har tjent. Hvor meget skal jeg? Skal lige se en gang. Vi kører lige pizzaer færdigt, til vi får det næste, til vi bliver promoted igen. Fordi det kunne være rigtig nice. Det kunne være rigtig nice. Så jeg vil gøre den lige færdig.
så blev vi forfremmet, venner. Yes, yes, yes. Okay, der kom Hannibal lige hjem, så det blev lige en afbrydelse. Men venner, skill 16 nu. Nu gider jeg altså heller ikke. Og nu gider jeg altså ikke at køre med pizza. Det kan jeg lige så godt sige. Hvor er det, vi bor henne? Vi kører hjem til os selv nu. Vi kører hjem til os selv. Det er nede i den anden ende af byen, vi boede. Ikke? Jo, det var det. Selvfølgelig er det nede i den anden ende af byen. Det er jo ikke sådan, at mit hus lige nu er kæmpestort, så jeg nemt kan få øje på det på lang afstand. Det vil være synd at sige. Men jeg glæder mig til, til at komme. Jeg glæder mig til at komme hjem. Man kan også godt, vi kunne også godt, hvad hedder det, det tror jeg faktisk bare, vi gør. Vi hopper bare af her, og så trykker vi på huset, og så siger vi go to house. Sådan der, sådan kan man jo også gøre. Bingo bango. Og så stoppede vores job imens. Okay, nice. Så håber jeg ikke, at vi har mistet pengene. Normalt, så jeg burde måske bare have sluttet mit skifte. Det er spørgsmålet, hvad der er hurtigst, nemlig om man gør det her og venter på, at den loader ind. Eller om det har været hurtigt at køre derned, fordi det tager faktisk også rimelig lang tid, det her. Det er ikke så hurtigt lige, hvad det angår. Bloxburg. Bloxburg, kom nu. Kom nu. Cash out. Er vi klar? 11.000. 1 million plus. Yes. Sådan der. Og vi betaler lige vores regninger der. Ja, sådan der. Og sådan der. Nej, nej, nej. Ja, sådan er det, når man er fjolsvig. Sådan er det. Du er et fjols der. Men vi lugter, vi har betalt vores regning nu. Vi er sikkert sultne, vi skal i bad, vi skal sove, vi skal alt muligt. Men det bliver ikke sammen med jer. Ah, nej, vi skal ikke. I'm fine. Det bliver ikke sammen med jer, men venner, vi nåede det 1 million. Vi har over 1 million nu. Og nu vil jeg bare se, hvor mange penge jeg kan nå at puge sammen, inden det er, at jeg skal have lavet byggeafsnittet, og vi skal have bygget et mega fedt hus. Det kunne være fedt, hvis jeg kunne nå 1,5 eller 2 millioner. Hvis det er sådan, så du er inde på Discorden og sådan noget, så sidder jeg tit inde i Roblox-rum, når det er, jeg bare spiller for at samle penge. Og hvis du har lyst til at give en skærv, så er du selvfølgelig velkommen. Man behøver ikke at give 0,5 million. Man kan også godt nøjes med mindre. 1.000 eller 5.000. Det er også okay. For vi skal bare kunne bygge en mega fedt hus, så vi kan holde en kæmpe fest. Yes. Men ellers, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du kiggede med. Husk at smadre like-knappen, hvis du gerne vil se mere Bloxburg. Og så ellers have en rigtig fed dag. Pas godt på dig selv, og så ses vi. Hej hej.